Efter registrering i receptionen kan du gå ind i slusen til vores produktion. På opslagstavlen kan du ligeledes se instruktionen, som denne video beskriver. Tag venligst ur, ringe og andre smykker af og læg dem i smykkeboksen. Herefter tages hårnet på. Nettet skal dække ører og alt hår. Tag en indgangskittel i skabet. Husk at knappe den helt op i halsen. I nederste skuffe er der overtrækssko. Du kan eventuelt sidde på bænken og tage dem på. Herefter vaskes hænderne grundigt. Og aftørres ligeledes grundigt. Inden du går ind i produktionen, afsprittes hænderne. God fornøjelse, husk dine smykker når du kommer tilbage, og husk ikke at røre ved nogen af emballagerne i produktionen.